Sweetheart of mine, can't you hear me calling a million times that I love you best? I mistreated you, Lord, and I'm sorry. Come back to me, some request. Come back to me. Wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after the same rainbows and waiting round the bend, my huckleberry friend, Moon River and me. Mette, du fylder mit liv.
Skål. Med ro og glæde og kærlighed og gnister af det hele. Lige fra primitiv ursuppe til sofistikeret avantgarde. Ja, det er det. Du reparerer mig, når jeg er på dybt vand. Og min verden bliver dunkel og kold. Når det synes, at ukendte trusler lurer i skyggerne og stirrer på mig med sultne, usympatiske hvide øjne, så lægger du en hånd på min nakke, dine arme omkring mig, din krop mod min, og så vender varmen tilbage. Fornuften, overblikket, energien, troen, og jeg forstår, at jeg bare ligger i røven i vandskorpen i en lagune i Kroatien og har fået vand i en snorkel. Og imens så danser du yndefuldt rundt omkring mig i det klare, salte vand, som om du egentlig aldrig har lavet andet. Adræt som en sæl, en meget atroværdig sæl naturligvis. Og så ser jeg, hvor let livet også kan være. For det, jeg siger dig, er der hverken ufatteligt eller fjernt. Det er ikke i himlen, som man måtte sige, hvem vil stige op til himlen og hente det ned til os. Det er heller ikke på den anden side af havet, som man måtte sige, hvem bedrager over til den anden side af havet og forklarer det til os. Nej, ordet er der ganske nær. I en mund og i dit hjerte, så du kan følge det. Jeg var jo glad for at konstatere, at som jeg tænkte, at det her citat handlede om troen, jamen så synes jeg også, det handlede om kærligheden, og det sagde Sørine også. Og det stykke vækker noget dybt i mig, for det får mig til at tænke på håb og kærlighed. Det får mig til at tænke på alt det, der er godt. Det, der forekommer, åbenlyst, og så umiddelbart nemt at gribe. Men som min drøm sker det, og når vi griber efter det, forvandler det sig, eller forsvinder som en dag. Vi står tilbage med hverdagen, dilemmaerne, de modstridende følelser, og det der også kan forplumre. Når vores forhold kan forplumre. Men vi finder også hinanden. Jeg elsker at afslutte dagen med dig i sofaen, nede i stuen. Og jeg elsker at starte den om morgenen, når vi bruger de første 10 minutter på at drikke kaffe og snakke sammen. Vi er begge drevet af en længsel efter det gode liv, og vi får nok ikke helt det sådan, som vi ønsker. Men det, at vi gør det sammen, finder jeg stor trøst i. Vi søger og finder det indimellem, og vi glædes, når vi ser det i hinanden. Jeg ser meget godt i dig, og du gør mig tryg. Og når jeg er tryg, er jeg fri. Og med alt det, jeg har sagt her, om det du kan, og det du giver, og det vi er sammen, så tør jeg godt love dig, for uanset hvad der sker, så vil jeg altid elske dig. Jeg har skrevet til jeg har printet den ud, som jeg fik besked på. Ja, jeg har den skæg, altså jeg gør, hvad jeg får besked. Jeg har også foldet den rigtig godt. Ja, det er da stort nok. Afslutningsvis. Det er bare så ved, at jeg ikke fortsætter en time mere. Kære Mette og Christian, I har begge været lidt omkring her i livet, og gjort jer nogle erfaringer, inden I har fundet hinanden. Det er godt at have hinanden, når livet går op og ned, og bruge de erfaringer, man har gjort sig. I skal også huske at bruge de erfaringer i jeres familie og venner kan bidrage med. Det vil Marianne selvfølgelig gerne byde ind til. Stadigvæk. I har begge to nogle herlige unger med jer ind i ægteskabet. De har allerede gavn og glæde af hinanden, og det vil de helt sikkert fortsætte med at have. Nu hvor I er et fasttømret team. Altså mine egne erfaringer. Jeg er i hvert fald
at der sker et eller andet, når man sådan officielt siger ja til hinanden. Om det så er i kirken, eller rådhuset, eller... ja, det skal helst være et officielt sted, tænker jeg. Men det giver simpelthen en ro og en dybere forbindelse. Altså, det var faktisk noget, jeg ikke selv havde regnet med, men det oplevede jeg med Anne, da vi blev gift på rådhuset i København. Og det håber jeg, og regner med, at I også vil opleve. Det tænker jeg allerede har, og det plejer faktisk at fortsætte. Og så vil jeg også håbe, at I bygger videre på det sammen. Og så synes jeg, at vi sammen, altså der sidder ned, skal rejse os. Og ikke er Skal det under bordet? Forelskelsen er blevet til et ægteskab, som kan fortsætte for jer med at være et eventyr. Eventyr indeholder oplevelser, glæder, udfordringer og prøvelser. Men som i eventyrene vil de to blive belønnet. Husk fortsat, at den største lykke og frihed for jer begge er at være elsket, uden nødvendigvis at være god nok. Og det har jeg fattet, at det har I fattet. Her tænker jeg igen på din farmor Mette, som hun havde en betingelsesløs kærlighed til dig. Du besøgte engang farmor i Randers i tide, og engang i utide, da du glemte en af dine eksamener på Sankt Anne Gymnasium. Men som altid, du nåede det. Christian, du ved det. Jeg hører fra mange sider, a happy wife is a happy life. Det er tydeligt, at du gør Mette glad. Og jeg tror også, at Mette gør dig glad. I har selvfølgelig hver jeres rødder med værdier, der hvor I kommer fra. Men det er en styrke. I beriger hinanden. Jeg har også 3 regler. 3 regler for et godt parforhold. Glæd hinanden, glæd hinanden, glæd hinanden. At knytte bånd og gøre tam betyder, at vi skal vise ansvarlighed. Men ikke, at vi skal ændre personlighed for at tilgodese hinanden. Alle har vi særegne personligheder, og ikke alt ved den anden synes vi er perfekt hele tiden. Men det hører med som den princip. Hele parten og I, Mette og Christian, må være villige til at vise og til at se stort på fejl og mangler hos hinanden. Kun ved at respektere hinandens forskellige personligheder og vise hinanden tillid ved at blomstre. Det er jo det, der er meningen med livet. At elske og blive elsket. Så vi har, altså for mig har barndommen med dig været leg i skoven mellem vores huse. Vi har bygget huler, klatret og set verden og oplevet verden åbne sig i takt med at blive større. Vi har syet sammen og været på sommerhusture. Og det er et venskab, der er præget af nysgerrighed og kreativitet. Og for mig er det at være sammen med dig forbundet med både en oprigtighed og nærvær, som jeg sætter meget pris på og altid har sat pris på. Men første gang jeg mødte dig, Christian, som jeg var ved den her fest, fik jeg straks fornemmelsen af, at I to passede sammen. Der var noget ved jer, både at I på en måde ligner hinanden, og ligner hinanden af sind. Om det er, som i Platons fortælling, med at vi har været en kugle, der blev kløvet af Zeus, og så leder man i sit liv efter sin bedre halvdel, som kan bringe kuglen sammen. Om det er, og I har fundet hinanden, det håber jeg meget, og I vil passe godt på hinanden og blive glade.
Jeg vil fortsætte. Jeg har ikke kendt dig helt lige så lang tid som Bene. Det er jo faktisk først fra børnehaveklassen. Men vi har haft utrolig mange fantastiske stunder sammen i sommerhuse. Hjemme i jeres lille annex, inde i tog på jordrejse, hvor vi gemte deroppe, fordi jeg ikke gad hjem. Min mor hentede mig. Og så senere hen i livet. Og jeg kan især huske en episode, hvor du havde din violin med til en fødselsdagsfest hos mig, og jeg tror, vi skulle videre ud på en eller anden skummel bar på Østerbro, og det var på den helt forkerte side af midnat. Og så kom vi forbi et 7-Eleven op ved Triangel, og så synes du, de skulle lige fornøjes af mine tunes, de forbipasserende. Så du tog din violin frem, tror den var 3,5-4, og så spillede din tune til glæde for alle de forbipasserende. Altså, og jeg tvivler faktisk, om de overhovedet var i stand til at sætte ordentlig pris på dit violinspil. Nå, men Mette, altså, du har jo også en eller anden crazy side, ikke? Men jeg tror også, at den her craziness, Mette, med dig, det er noget, du har skulle acceptere, at du har i dig. For jeg tror også, nogle gange har været med til at give dig en følelse af, at du manglede accept og respekt fra dine mennesker omkring dig. For jeg tror, folk kan egentlig kunne have svært ved at forholde sig til, hvem du er, og hvad du egentlig bærer. Og jeg synes egentlig, det er deres tab, hvis de ikke har kunne formå at se det. For de er gået glip af en person, der er utrolig vidende, intellektuelt, lyttende, reflekterende og følsom. Nogle sider, du selvfølgelig altså er vores besidder. Så hold fast i den craziness, for det er det, som er med til at gøre dig unik, gøre dig til et spændende og et omfavnende menneske. Og det holder jeg så utroligt meget af. Ja, vi har haft rigtig mange gode stunder sammen, blandt andet på diverse kanoture til Sverige og til Polen. Polens færgens boblebad for eksempel. Ja. Vi har... Nu har vi en mand, der prøvet at løbe fra regningen. Ja. Jo, det kan vi godt huske. Vi har hygget os i bageren, hvor vi arbejdede sammen i flere år. Vi arbejdede ikke så meget, men vi hyggede os. Og vi har malet og tegnet rigtig meget sammen i en lang periode. Og det var før børn. Og det håber jeg selvfølgelig, at vi kommer til at kunne genoptage igen på et tidspunkt. Og arbejde hos bageren. Hvad? Nej, det er med at male og tegne, vil jeg sige. Måske også mere. Det håber jeg, vi kan genoptage på et tidspunkt. Måske først, når vi er blevet pensionister, men bedre set end aldrig. Og det er jo karakteristika ved dig, det er, at du er et meget, meget søgende menneske. Du søger formål og mening og retning og kærlighed. Og det gør vi jo sådan set alle sammen. Nogle søger det mere intenst end andre, og du er et meget intenst menneske i den søgning. Det er også noget af det, der sådan gør, at du kan... Det er din restløse side og din urolige side også. Du er også et meget uroligt menneske. Men det er også det, der giver dig dit energi og din drive. Og jeg tror, at der er ikke nogen tvivl om, at du kan være en stor mundfuld for nogen. Men egentlig, så er det fordi, at de ikke har lært dig at kende. Og jeg ved, at det der med at føle sig sådan lidt misforstået og lidt udenfor, eller sådan ikke helt inde, har frustreret dig rigtig, rigtig mange gange. Men du skal vide, at jeg er virkelig, virkelig stolt over, hvor meget du har arbejdet med dig selv i rigtig, rigtig mange år. Jeg kender ikke mange mennesker i nogen som helst af mine omgangskredse, som har arbejdet så meget med sig selv og sine dæmoner, som du har gjort og gør. Og du skal vide, at i mine øjne, så er du simpelthen det mest perfekte, uperfekte menneske. Og det er du også i Christians øjne. Og Christian, det er virkelig ikke mærkeligt, at I har fundet sammen, fordi I har sådan en længsel i jer, som jeg synes er meget ens. En længsel efter at blive forstået, at blive set og blive elsket. Og samtidig så er I også nogle af de mest gæstfri og sociale og nærværende mennesker, jeg kender. Jeg har haft rigtig, rigtig mange hyggelige aftener hernede i jeres have. Og Christian, du er vitterlig et gennemført, ordentligt
og dejligt menneske. Og jeg synes, Men på samme måde, Mette og Christian, tænker jeg også og ved, at I har også prøvet et par forskellige divergerende ture i løbet af livet. I har prøvet nogen, der var mere rigtige end andre. I har prøvet nogen, der måske var en fejl. I har prøvet nogen, der gav jer lidt mod på tilværelsen og lidt hår på brystet. Og gjorde stemmen af i dag. Og det synes jeg, at I skal blive ved med at holde fast i. Og husk på den ballast, I har lært, og lad være med at lave den samme fejl igen. Fordi der er ingen, der er ufejlbarlige. Vi laver alle sammen fejl. Og det er fint nok. Men laver man samme træk 2 gange, så skal man lige omarbejde den gang. Så Jeg skal lige skrive det. jeg skal lige ned. Det er det, jeg bare siger til gutterne. Electrify my body and you're making me feel like I'm so electric. Everything you do is making me blow, blow, blow.